En gang var det, og en gang, det er måske 15 år siden eller sådan noget. Vi mente rent faktisk, at de rigeste skulle, dem der var rige, skulle give til dem, der var fattigst. Så vi er blevet nærigere, vi er blevet grådigere, vi er blevet mindre gavmilde. Fuck dobbeltmoralen hedder den. Og det vil jo være pryd i et hver hjem, ikke? Billedhugger Jens Galsøt vil gerne sige fuck dobbeltmoralen, når Danmarksindsamlingen den 3. februar samler ind til verdens fattigste. Så nu har han valgt selv at donere en fuckfingerskulptur til indsamlingen. 100 millioner, det er rigtig godt, at vi gør det til udlandsbistanden, ikke? Men de mennesker, der sidder og samler penge ind og donerer Middagen og Støjbæger og Lars Løkke og alle de her folk, ikke? Og siger, hver en krone tæller, og vi kan give børnene hjem. Det er jo de samme mennesker, som har skåret 5.000 millioner kroner af udlandsbistanden. Så på den ene side samler det ind om dagen, når lyset er på, og pressen er der, og om natten så stjæler de faktisk pengene for de fattige. Og det er sgu da dobbeltmoral, så det gør noget. Danmarks indsamlingerne, der er et samarbejde mellem Danmarks Radio og store danske hjælpeorganisationer, har siden 2007 samlet store beløb ind til nødramte i verdens fattigste områder. For eksempel så gav indsamlingen i 2017 90 millioner til børn, der lider af fejl og underernæring. Et umiddelbart stort beløb, der dog ligger langt fra det, der er skåret i den danske ulandsbistand de senere år. En gang var det, og en gang, det er måske 15 år siden eller sådan noget, der besluttede vi, at vi ville være ikke alene de højeste. Vi mente rent faktisk, at de rigeste skulle, dem der var rige, skulle give til dem, der var fattigst. Og derfor besluttede vi at lave 1%. Vi skulle op på 1%, og det kom vi op på 1%. Og siden da er det blevet skåret ned. Siden så, hvis jeg blev rigere, hvis vores Danmark blev rigere, så kom vi også til at give mere. Og det var det, Sverige og Norge fastholdt, at det ville de gøre også sammen med os. Siden så vi kunne være en slags pionerer og sige, det mener vi som danskere, at vi skal gøre. Og det er det, vi er gået ned på den sats, som FN har sagt, som siger, det skal man i hvert fald minimum give. Og det er sgu da ikke særlig heroisk. Så vi er blevet nærigere, vi er blevet grådigere, vi er blevet mindre gavmilde, end vi har været før. Han er jo i virkeligheden ingenting. I virkeligheden er han jo en tanke omkring en hungerskatastrofe. Han er en tanke omkring de 30 millioner unger, der dør sult om året. Den danske ulandsbistand, der blev etableret i starten af 60'erne, steg stødt frem mod årtusindskiftet, hvor den nåede op på 1% af bruttonationalindkomsten. Men da de borgerlige, Venstre og Konservative fik regeringsmagten med støtte fra Dansk Folkeparti i 2001, blev ulandsbistanden som noget af det første reduceret til 0,7%. Billederne her fra Happening-projektet Hungermarsen, som Jens Galsøt og en række ulandsorganisationer rejste rundt med i sensommeren 2002. Det, der er også tanken, synes jeg især, det er hele den her diskussion om indvandrere, den er om flygtninge, den er simpelthen så meget op, ikke? Og vi tager den sådan ingen flygtninge lige i øjeblikket, men den er simpelthen så meget op. Og et eller andet sted synes jeg, det er okay, at man siger, at det vil man ikke have, og det kan man ikke holde til, og der er for mange muslimer, og der er hvad som helst, ikke? Altså, et eller andet sted kan man godt, det kan jeg godt følge. Men jeg kan fandme ikke følge, at man så ikke vil give flere penge til dem. At man ikke siger, jamen, så må vi så give flere penge for at få Afrika op at stå, eller noget andet. Altså, det er fuldstændig logisk. Hvad fanden havde de forestillet sig? Havde de bare forestillet, at vi skulle lægge en stille mur og lade folk drukne, eller hvad fanden? Eller dø af sult? Hvad er det, man forestiller sig, når man står der? Det kan jeg simpelthen ikke forstå. Og så i dag, hvor Danmark igen har en borgerlig regering, støttet af Dansk Folkeparti, er ulandsbistanden igen på retur. Også fordi man de sidste år har valgt at bruge en del af den til hjemlige udgifter til flygtningemodtagelse. Den her verden bliver nødt til at være en. Den bliver nødt til at være hvad hedder det, i nogenlunde balance. Hvis den ikke er balance, så producerer den alt muligt krig og elendighed og flygtninge og ting og sager, som gør den ustabil. Så hvis man ikke gør det for de fattige skyld, og siger, mener rent moral, så er det sådan, at for at kalde sig menneske, skal man også hjælpe andre mennesker. Og hvis nogen, der sulter, skal man hjælpe dem. Det mener, det er den moralske diskussion. Men lad nu bare sige, at vi er gået over til, at lade være med at snakke om moral, men rationalitet. Rationalitet, så er det sådan, at jo mindre vi hjælper den tredje verden, jo mindre vi sørger for, at Afrika kommer op, jo flere flygtninge vil der komme. Jo flere mennesker, der står i et land, Nigeria eller andet, siger, der er ingen mulighed her, jeg prøver at tage et andet sted hen. Og det giver en enorm ustabilitet i verden, og det kan vi jo se her. Der er ikke noget i Danmark, der bliver snakket mere om end flygtninge, for eksempel. Og det er jo helt grotesk en situation, at vi faktisk skærer ned på den hjælp, som vi faktisk giver flygtninge. Vi skulle netop skære op.
siger Jens Galschiøt, der nu har valgt at donere en skulptur af en fockfinger til Aarhus Danmarks indsamling. En skulptur, man kan byde på hos henholdsvis laurits.com og en separat indsamling iværksat af Enhedslistens folketingsmedlem Christian Juhl. Ja, det er jo enormt flabet. Jeg laver en meget dyr skulptur, kan man sige, som så jeg donerer til laurits.com og Danmarks indsamlingen, som så sælger den på laurits.com lige i øjeblikket. Den er puttet op til 25.000 i dag. Og det giver så første gang 25.000 til Danmarks indsamlingen. Og lige nu er Enhedslisten gået med ind i buden også, og Christian Juhl har lavet sådan et system, sådan så at man kan, kan købe lodseddel nærmest ved at lave mobilpæl til ham, så man alle kan måske få mulighed for at stå den, bare ved at give 100 kroner, så vil de kunne få mulighed for at stå den på kamionen derhjemme. Så på den måde skaffer vi en masse penge til ulandsbistanden, samtidig med at kritisere den, og det er jo det, der er det flabede, det er, at jeg satte den ind direkte i ulandsbistanden, eller direkte i Danmarks indsamling, og sige, det er godt, vi giver penge, men vi skal også være opmærksom på, der er en god del hyklere den her forsamling, og det synes jeg, man skal snakke om.